The red light's on, so prepare to get going. Mm-hmm, well, all right, but easy now. Take it easy, bubba, go to your home, smoke a cigar. If you can get one. Take it easy, bubba, let the others make the hard work for you. Take it easy, bubba, spend every dime, have a good time. You got no Take time. Take it easy, bubba, let the others make the money to you. Thank you. If you don't do what I say, you will soon grow old and gray. With a long beard. Just walk out, be glad and gay, singing ha, singing hey, hey. Take it easy, boy, go to your home, smoke a cigar. Take it easy, boy, let the other make the money to you. Say, you will soon grow old and gray. Just walk out, be glad and gay, singing ha, ha, singing hey, hey. Take it easy, boy, boy, go to your home, smoke a cigar, big one. Take it easy, boy, boy, let the other do the hard work. Goddag, i dag er vi på Sporvejsmuseum i Skjoldenæsholm. Og jeg står her med Michael Lund, som er museumsleder. Hvad er det egentlig, der foregår i dag? Jamen i dag har vi jo startet op på en model jernbaneudstilling her i vores nye busudstillingshal. Vi havde sidste år havde vi en del tyske model sporvejsanlæg på besøg. Det var meget vellykket. Så i år vil vi gerne forsøge at tilbyde klubber, der går ind for model jernbaner, at komme herned og udstille og køre med deres meget flotte anlæg. Altså nu er det jo et model jernbanetræf, så hvor mange plejer at holde sådan noget hvert år? At det nu er det så anden gang. Vi startede med det tyske anlæg sidste år. De kommer så igen i 2021. Nu vil vi så godt prøve nu, da vi har faciliteterne i den her bushal, hvor der er 32 busser udstillet, men der er også plads til at vi netop kan lave noget sådan. Vi har flyttet to af busserne, for at der kunne være lidt ekstra plads til de store model jernbaneanlæg. Der er nogle store, det er nogle ret store anlæg, kan jeg sige. Er det været meningen, eller er det tilfældigt? Det er tilfældigt. Vi har det lavet helt være op til de klubber, som er blevet indbudt til at komme, hvilke type anlæg, at de kommer med. Det er klart, vi har skulle vide det, hvilke anlæg og hvor meget pladsbehov der er, således at vi har kunnet indrette det bedst muligt. Er museet så lige åbnet for i år, eller har I åbent hele året? Nej, vi har åbent fra sidst i april til sidst i oktober. Ja, har I forskellige temaer, som I kører hen over halvåret? Ja, det har vi. Der er forskellige temaer i vores almindelige udstilling. Der er der forskellige temaer, der skifter.
Ligesom at vi også har udstillinger omkring de moderne nye sporvogne, der er på vej. Anden har vi en udstilling om Ring 3 letbanen i øjeblikket, og om nogle uger, der kommer udstillingsvognen fra Odense, der viser det nyeste omkring Odense letbane. Så vi er, skal vi sige, både det historiske, nutiden og også fremtiden. Men kernen, det er jo selvfølgelig vores kørende museumssporvej med tilhørende bustrafik. Vi har jo 90 sporvogne og 50 busser, så det er en stor samling. Vi hører til blandt verdens 5 førende sporvejsmuseer, og de valgfarter til udland, eller fra udlandet hertil. Så det er vi glade og stolte over. Vi har været begunstiget af at få skaffet finansielle midler til for 35 millioner kroner at opføre 5 nye bygninger på i alt 11.000 etagemeter. Det også har gjort, at det vi har haft eksternt oplagret, har vi kunnet trække hertil og dermed også spare penge på de eksterne lejemål. Så nu har vi det hele samlet. Vi har 2 meget små eksterne lejemål endnu. De bliver fraflyttet inden for de næste 12 måneder. Men I har jo altså også rigtig mange, og så man skal måske snart sige også sjældne gamle sporvogne og busser og så videre, ikke? Altså det er jo unikt, ikke? Det er unikt, og jeg tænker på, hvor meget mere interessant vi også kunne have fået, hvis vi var startet nogle år tidligere, og hvis de finansielle muligheder havde været anderledes i sidst i 60'erne og 70'erne. Der er ting, vi har måttet sige nej til. Der er ting, der er gået i kødsgang, desværre. Vi var heller ikke dengang gode nok til at opbevare blandt andet, fordi vi ikke havde de finansielle midler til det. Nu sørger vi for at passe godt på tingene. Busser prøver vi at skaffe os, når de skal på museum, skaffe direkte fra driften, så de ikke skal via en huggerplads og lignende. Ikke? Men altså, vi er meget selektive i, hvad vi tager imod i dag. Altså, vi får også tilbudt sporvogn fra udlandet hele tiden, også busser, men vi er et dansk-baseret internationalt sporvognsmuseum, men vi søger at begrænse os. Vi synes, 90 sporvogn og 50 busser, det er rigeligt. Det skal også passes og plejes. Der er jo ret meget fra København, kan man sige, ikke? Det er jo næsten størstedelen af jeres beholdning, er det ikke? Jamen, det er det også, men København var jo også den største sporvejsby. Altså København havde 700-800 sporvogne, Odense havde 20, og Aarhus havde også 20-30 stykker. Det var små byer sammenlignet med København. Så derfor er der en overvægt af københavnske sporvogne, men vi har både fra Odense og fra Aarhus. Omkring busserne, jamen der har vi valgt, at vi koncentrerer os om bybusser, typiske bybusser, fra Odense, Aarhus, København og Aalborg. Mens en mere decideret landruteautomobiler, der henviser vi til det landrutemuseet, eller Danmarks Busmuseum hedder det, i Skælskør. Okay, nu vil jeg så lige vende tilbage til modeljernbanen. Tror du, at I holder det igen? Jeg vil sige, hvis der fra deltagernes side er interesse for at komme igen, så lægger vi gerne facilitet til igen. Det kan være næste år, hvis man vil, om 3 år. Det vil være op til de enkelte deltagere, og vi vil selvfølgelig også gerne se nogle flere. Men nogle af anlæggene er jo ganske store og pladskrævende. Men altså, der er vel plads til i hvert fald 1 eller 2 anlæg mere. Det kan også godt være næste gang, at der er nogen af dem, der er der. Denne gang så ikke kommer der kommer nogen andre. Men vi har et åbent sind over for det. Men det er jo også noget unikt i virkeligheden, altså det med modeljernbane, altså det er jo en hel verden for sig, ikke? Jamen det er en verden for sig, og jeg synes, det er utroligt flot, de anlæg, der er. Men jeg så gerne lidt flere danske sporvejsmodelanlæg, og der håber jeg også det, at vi havde tyskerne op sidste år, at det kan inspirere nogle flere til også at lave modelsporvejsanlæg. Jeg ved i hvert fald, at 1 eller 2 af anlæggene, der er her i dag, de har en lille strækning med sporvogn også. Tusind tak for interviewet. Værsgo. Og vi er rigtig glade for at lægge facilitet til her på Skjoldenæsholm. Fortsat held og lykke med det hele. Tak for det. Thank you.
laughing down the street. I ask you very confidently, ooh, ooh, ain't she sweet? Ain't she nice? Look over once or twice. I ask you very confidently, ooh, ooh, ain't she nice? Chuck cast a knife in her derision. Only a mind. Ain't that perfection? Indeed, it's a perfection. Oh, I repeat, she's walking down the street. I ask you very confidently, oh, ain't you sweet? The way they on a take, but worry a hurricane. Back and I can better fell you the baggy and the women make a back and poop. Say you put your yammer, got your mamma, then you're traveling queen's born. Some for gold is your the solder, a trick makes us then sense because there gives us a nugget ass, all for ding of the bird of pride. Back and I can better fell you the baggy and the women make a back and poop. Thank you.
My girl is tall, her mama's full, yeah. I got the Copenhagen blues. Don't know why I could be the Malibu. Oh, it's just a thing I use. Yes, I like it, yeah. Brown to old King Tut. If you can't rip up, keep your big buck shout. Hey, hey, Bumbleeba. Hey, hey, Bumbleeba. Hey, hey, Bumbleeba. Hey, hey, go to town. East and west and north and south and everywhere you will hear them shout. Hey, hey, Bumbleeba. Hey, hey, Bumbleeba. Hey, hey, Bumbleeba. Hey, hey, Bumbleeba. Go to town. Somebody here, help me now. Yes, I'm burning up. Hey, hey, Bumbleeba. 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 Go to town. Hilly-hilly-hilly-hilly-hilly-hilly-hilly. Hey, Bumbleeba. Hey, Bumbleeba. Hey, hey, Bumbleeba. Hey, hey, Bumbleeba. Hey, hey, Bumbleeba. Hey, Bumbleeba. Go to hell, yeah. Ha ha ha!
I can run. See me hop and see me run. Everybody learned that in the school it is fun, fun, fun. I can love, I can hate, but I'll rather love than hate. And it's not the simple living rule, it is fate, fate, fate. When I was a kid, I was a problem child, I tell you. When I grew up, all the problems followed, and I still do. I can laugh, I can cry, and someday I'm gonna die. Then I'll have to say the last goodbye. I say why? The last goodbye, I say why? A candy camera shot. Watch the birdie, come on and give it all you got. Watch the birdie, just roll around and take a spot and hold it. Hold what? I said hold it. Watch the birdie, just like a funny pose of mine. Watch the birdie, or you can beat that pose of mine. Watch the birdie, now let me see your pretty smile and hold it. I don't like pelicans. I said smile. We're looking for a tall, dark, handsome man with eyes of blue and a golden tan and strong white teeth like Joel McRae. Hey, you! Will you get out of the way? Watch the birdie, we'll take a candy camera shot. Watch the birdie, come on and give it all you got. Watch the birdie, just look around and pick a spot and hold it. Hold it. Thank you.
vist ikke andre børn med alle de andre, vi er klokken, hvis man vil have. Thank you.
topfarten? Det tør jeg ikke sige. Hvor hurtigt kører du nu? Kan du se det? Det tør jeg ikke sige. Men den har godt af en gang imellem 4 og 5. Henrik, vi skal lige have dørene om. Ligger du så, når du skal dreje til venstre? Nej, det kunne jeg godt gøre her. Okay. Stop signal. Thank you.
Hvad har den her så? Ja, den har været ude at køre med nogle andre børn for et par år siden, og den kørte ud i skoven. Okay. Det gør han også. Ja. Men der, ja, men det er jo en dobbeltdækker. Ja, men det var netop en dobbeltdækker. Men den ligner så måske, den er måske ikke. Man kan jo køre med de andre. Ja, men det har vi været. Det er rigtig fint. Har I prøvet at være ude at køre? Ja, det er rigtig fint. Har I det? Ja. Det er vigtigt, ja. Ja. Thank you.
Gitte Storbo, som er herinde, som bliver en parabel, eller en parafrase, eller hvad fanden det hedder med på dansk, over den verden, som findes. Og det er lørdag, og det er nat, og det bliver tæt, og det er nu, og det er det store rum i den store sal. Hjælværket, det er skør i Helsingør. Du bliver så dejlig. Det bliver så godt. Du vil gerne komme ind. Du kommer herind. Du kommer ind i en stor sal. I en stor rum. I mennesket. Nu. Yeah.
Jeg tager ugen, Andreas. Ja, er vi sådan rigtig klar? Ja, vi er klar. Hvem hjælper mig over her? Signe, vi tager, jeg hjælper dig over her. Vil du ud først, Bongo, efter jeg smelter? Ja. Okay, er I klar? Okay. Gå ud først. Den rundt, gennem tykt og tyndt, højt og lavt. Vi har gået barfodet over indlandsisen. Vi har reddet på snegleryg gennem Kalahari-ørkenens endeløse saltsletter. Vi har rullet på rulleskøjter. Vi har løbet på løbehjul. Vi har sejlet med båd. Vi har kørt med bil og bus. Og mine damer og herrer, vi har fløjet med fly. Ikke bare én, men hele 2 gange rundt om jorden for at nå frem til jer i dag. Ja, mine damer og herrer, I hørte rigtig pas på øjnene. Sådan der, ja. I dag, så vender vi alting på hovedet. Sådan her. Ja, ja. Med dødsforagtende stans, livsfarlig akrobatik og mine damer og herrer, med mørk magi. Ja. Med os har vi artister i verdensklasse. Mennesker så smidige, at de kan slå knude på sig selv. Ja, ja. Og vilde dyr. Og vilde dyr, så farlige, at de kan æde jer i én eneste mundfuld. Mine damer og herrer, cirkuskanonen, ja! Der er nogen af jer, der har været en tur på skadestuen med en perle i næsen. Ja, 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 ja.
er en der, ja. Ja, ja. Nogen lærer det aldrig. Godt. Hvis du synes, det var sjovt, så kan du jo prøve det her derhjemme. Dr. Smøller, nej! Jo. Man tager et ganske almindeligt søm. Det skal lige smøres lidt. Sådan her. Ja. Derefter så fører man det op i næsen, nej, til man når kranievæggen. Sådan her. Ja, ja. Hvorefter man med et par velrettede slag fra en hammer. Værsgo. Banker sømmet igennem kranierne i væggen og direkte op i hjernen. Vil I gerne se det? Selv derhjemme med forhåndværende midler lobotomerer sit fucked up ADHD-barn. Ja. Det ser ud som om I er ved at være varme, og forestillingen kan begynde. Så følg med os ind til den store forestilling. Ja. Ja. Kom med os. Kom med os. Kom med os. Ja. Prøv noget nyt, kom og bliv snydt. Hør på det vin, og hør på det suser. Vi er fuld af tricks og finuser. Jeg fiser, I snuser. Åh, hvor du vis. Se. Damer og herrer, den verdensberømte, fantastisk finurlige, forunderlige, fornøjelige cirkuskanon er kommet til Sprøjtenfestivalen. Ved min side en kvinde, der ikke behøver nærmere præsentation. Det første menneske, der har bestiget Mount Everest på hænder, direkte fra byernes by Paris, divan over dem alle, mademoiselle Juliette Antoinette Proton Ponton Pompret Olsen, mine damer og herrer. Thank you.
I 1987 vandt hun en plads i alle danskers hjerter ved OL i Mexico. Her hoppede hun på tungen gennem en kaktusmark i den fantastiske tid, 10 sekunder og 200 dele. Det eneste nu levende menneske, der kan koge et æg, bare ved at stige ondt på det, mine damer og herrer, Super Susan! Fra de mørkeste og mest dystre afkroge af parkeringspladsen lige herude, hvor hele børnehaver på udflugt er forsvundet sporløst, har vi dyret, bæstet, manden, myten, den levende legende, Bongo! Hun blev født med en tredobbelt saltum og tale, og mens hendes moder, må hun hvile i fred, styrtede i døden, lykkedes det kun få sekunder gamle spædbarn at fuldføre sin mors trapetsnummer. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til min egen henrivende, talentfulde, udenom ægteskabelig gravide tøjde af en datter, Carina Erasmus Humperdahl Smeller! Og sidst, men absolut ikke mindst, man kunne måske endda dristes til at sige størst af dem alle, som en lysende stjerne, der skinner ned på os alle i dag, har vi jeg selv, Dr. Hans Wolfgang Erasmus Humperdahl Smeller, ja! Det der var herre, cirkuskanone. Thank you.
Woo!
search both land and sea, but you'll never find another man like me. If you listen to my story, I will tell you who I am. I'm the greatest man in Siam, yes I am. I'm the greatest man in Siam, yes I am. There's no greater man in Siam than I am. Oh, when I go walking by, the women all give me the eye. I'm the greatest man in Siam, yes I am. Oh, yes I am. Oh, yes I am. I'm the greatest man in Siam, yes I am. I've got 16 double chins, I'm father of the Siamese twins, I'm the greatest man in Siam, yes I am. I'm the fastest man in Siam, I am. Ain't no faster man in Siam than I am. Like it don't scare me none, before it hits, I'm gone. I'm the fastest man in Siam. Oh yes I am, I am too.
Derfor så har vi lavet de her byttemarkeder, hvor folk de kommer og giver det, de kan, og tager, hvad de vil. Så man går hjem og finder det, man ikke bruger mere, som nogle andre kan glæde af at tage med. Og så kan man gå rundt og se, om der er noget, man selv kan have glæde af. Bøger, tøj, sko, børnelegetøj, køkkenting er i meget høj kurs. Ja, hvornår startede I det? Det startede i Aarhus for 2,5 år siden, og så flyttede den ene af kærespiljonerne til København sidste vinter og startede det. Og det første var sidste vinter her i København, og der var ikke så mange. Men i september var vi i Korsgadehallen, der var der over 3.000 mennesker inde. Der var ret mange i dag, synes jeg. Ja, normalt kommer der et sted mellem 600 og 2.000 gæster. Og vi har både en blog, og vi har en Facebook-side. Så hvis man ikke er på Facebook, så kan man også gå ind på bloggen og læse. Og den finder man. Man kan ikke bare komme med hvad som helst? Nej, vi vil ikke have store møbler, brugte fladskærme og brugte computerskærme og elgammel elektronik, som er out of date. Hvor skulle man gå? Hvilken hjemmeside skulle man gå hen? Du skal gå ind på vores. Vi har ikke en hjemmeside, vi har en Facebook-side, og så har vi en blog. Bloggen, den finder man ved at gå ind og google Byttemarkedet København. Og Facebook-siden, den hedder Byttemarkedet København. Men man skal huske ind på Facebook, at København kan staves med O og ikke med Ø. Facebook kan ikke lide øer, hvis man skal søge. Og der inde på bloggen, der er en kalender. Hvornår er så det næste? Det næste, det er den 9. juni, og det er på Amager, og det er i Prismen, Håndværksgade, og det er fra kl. 10 til 14. We'll be right back.